Sammen Oak Gaming her, og det med Oatomic. Jeg vil gerne vise jer det her klip, hvor et spille Team Deathmatch, og eller hvor jeg laver et lille comeback. Og så vil jeg også gerne bede om at kigge på scoren. Og jeg bruger specialist killstreak. Jeg får også double kill. Så har jeg fanget dem over i der spawn og får specialistbonus. Så smadrer jeg det samtidig. Og så vil jeg se hvordan vi er så nødt at lave comebacket. Og det var så alt. Please, no. Jeg mener, subscribe og comment, favorite. Tak.